Det er jo altid fedt at spille med folk, som for det første er gode musikere, men også som er gode improvisatører på den måde, at jeg har beskæftiget mig meget med fri improvisation. Og det gør jo, at man kan komme nogle steder hen, som ikke er planlagt på forhånd, så man kan blive overrasket på nogle fede måder. Og det gør jo også tit noget for publikum, fordi der sker uventede ting, som overrasker os selv. Når man har sådan en gruppe musikere, som hver har deres eget personlige sprog. Hvis de er gode, er det som regel også et meget tydeligt og stærkt sprog. Så kan der jo opstå nogle fantastiske kombinationer af forskellige personligheder, kan man sige. Nu er vi jo en stor gruppe på 7 mennesker, og jeg tror sagtens, vi kunne klare os uden regler, men det kan være godt nogle gange i så stor en gruppe at have lidt nogle aftaler, så alle ikke skal spille hele tiden, men at der bliver lavet nogle formationer af duoer og trioer, så det hele tiden varierer i lydbilledet. Hvis det bare havde været en trio, så ville vi ikke have haft nogen regler, men nu er vi så mange, så kan det være rart at have lidt en overordnet struktur. Det er jo ikke sikkert, at den bliver holdt. Jo, det kan man ikke vide.